Ja. Ej, JB, jeg filmer her. det var godt. Nej. Det var godt. Vi skal lige prøve et eksperiment. Ja, hvad laver I? Mentos i cola. Og jeg filmer. Nej, det gør det da ikke. Så går jeg altid lige hurtigt videre. Ha' en god dag. Tak. Så. Nu skal vi lave verdens. Filmer du? Ja. Hvad? Så har jeg faktisk gjort en lidt. Hallo, vi skal lave et hjerte med benene. Nej, filmer du, Jarl? Ja. Gør du? Nej, ikke lige nu. Godt nok. Wow. Det er et flot billede lige sådan der. Er der nogle lækre drenge? Zoomer vi lige. Så skal jeg lige. Hallo, skal du snakke? Nu starter vi et eksperiment med at proppe. Nu skal vi komme med til cola. Jeg håber ikke, at jeg ud over. Nej, det gør det ikke. Vi prøver at lave et eksperiment med at proppe Mentos i cola. Og det er meget, meget sjovt. Ja, sådan. Og vi er inde på colaen. Karoline, hun er i gang. Og der sker noget. Nej, hvor fint. Ej, hvor er det fedt. Så sker ikke mere. Ej, jeg fik det ikke med. Ej, det har du ikke at sige. Så det godt, jeg gjorde.